Så er første runde snart overstået af dette års VM, og vi skal være ret hurtige til at kunne sætte vores hold til runde 2, fordi det er klokken 18 i morgen, at der er deadline. Så man skal ikke lige komme for sent hjem fra arbejde og så videre. Og jeg er selvfølgelig igen blevet joinet af Nikolaj fra The Fantasy Tool, hvor den her selvfølgelig også kommer til at ligge. Og så Simon fra Fantasy League GG. Simon, lige for god ordens skyld, for dem som, fordi det bliver lagt op på The Fantasy Tool, vil du ikke bare lige for god ordens skyld fortælle 30 sekunder om Fantasy League GG, og hvor man kan høre jer og finde jer? Jo, det kan du tro. Tak for at jeg er med, og jeg må jo lige gå ind i de sko, som Chris han valgte at stille her i podcasten, og jeg synes jo, det var nogle gode indspark. Vi sidder lige nu og optager Fantasy podcasten, og vi laver et podcast om alle holdet.dk spil. Vi har en fodboldproduktion og så en cykelproduktion, hvor vi har nogle kammerater, som synes, det kunne være sjovt at tale lidt om det, som vi egentlig bare taler om, når vi er sammen i fritiden, og så lave lidt podcast og dele vores holdninger på X. Så en hobby, der lige er blevet delt de forskellige steder, og vi har været i gang i et godt stykke tid, men er også jeg synes, den måde, som vi spiller på, er lidt anderledes end nogle af de traditionelle, og det er rigtig meget præg af netop Nikolajs tool, altså managerbotten og The Fantasy Tool. Vi har været rigtig, jeg vil sige, vi er noget mere sådan dataorienteret og prøver at spille managerspil ud fra de spillere, som er gode i et managerperspektiv. Det er sådan vores generelle tanke, og se om vi kan finde nogle huller der. Yes. Fedt. Og Nikolaj, hvis vi skal hoppe direkte videre fra den smukke overlevering, og vi skal jo forhåbentlig også lave et eller andet på tidspunkt, der bliver lagt ind for Fantasy League GG. Det kunne være super godt. Men Nikolaj, vil du starte med at fortælle, hvordan er første runde gået for dig? Har det været op, eller ned, eller midt imellem, eller hvor er vi henne? Er vi nok på meget midt imellem. Gående imod dårligt. Man skal jo altid huske at sammenligne med, hvad andre har ramt. Så når alle kampe bliver 1-1, så er det svært at forestille sig, at der er nogen, der har ramt specielt meget. Altså det har jo lidt været 4 tyskere, og så nogle dyre angriber, der har lavet nogle point, og så har resten af spillet lavet 0. Så jeg ved min anbefaling til alle, der lytter, vil være, at man er ved godt mod. Nu havde vi Messi, der vækster 1,2 millioner med bindet på, og jeg Sabal, der vækster 0 med bindet på. Så det kan jo vende om i næste runde. Så vinder Spanien 6-0 over Saudi-Arabien. Så jeg synes, man skal bare klø på. Det skal nok komme. Ja. Hvad med dig, Simon? Hvad er status hos dig, eller hos jer? Jamen, vores fælleshold lige nu er det vi ligger faktisk i top 2%, men jeg synes hurtigt, man kan få den fornemmelse, som Nikolaj også siger. Altså, når jeg lige kigger på holdet, så har vi ramt en, som egentlig, altså som vækster. Det vi definerer som godt, som har under 15% ejerskab, altså det er Felix Enmeche fra Tyskland. Ellers så er det lidt de samme gutter, som man ser rundt omkring med Brown, Florian Wirtz, der lige giver en lille smule Kai Havertz, og så en Haaland, som står med anførbind, der holder også kørende der. Men som Nikolaj siger, altså det er lidt det med at holde hovedet højt, fordi vi føler i hvert fald selv også, at det er lige ved at næsten lige på de der små marginaler. Vi har en Schweiz defensiv. Jamen altså, hvis der ikke var så lang overtid, som vi ser med de her cooling breaks og alt muligt andet, jamen så havde det bare gjort runden endnu bedre for os. Så vi er glade for, at vi spiller 3-4-3, og så kan bruge lidt mere budget fremme på banen. Så jeg deler lidt den samme holdning som Nikolaj. Ja, det må jeg simpelthen også bare støtte op om. Altså, det har ikke været verdens vildeste runde. Men jeg sad også lige og kiggede på, og jeg synes, det var ret interessant, at jeg har et hold, der har vækstet omkring 2 millioner. Der tror jeg, vi er flere, der ligger omkring. Men bare for... Altså, før Portugal-kampen gik i gang her, vi optager imens, at de er gået til pause her. Men bare for at komme op i top 200 eller top 300, der er der faktisk kun 400-500.000. Altså, så det kan jo vende utrolig hurtigt. Og i næste runde
ser jeg det i hvert fald som ret mange muligheder. Så lad os prøve at tage fat på den, fordi i hvert fald for mig, for at skal binde en sløjfe om første runde, så synes jeg ikke, at den har været, hvad kan man sige, så ekstremt ringe, at man bliver nødt til allerede nu at skal satse. Og som Nikolaj også siger, jamen, så har man, der er nok nogen, der har Oyarzabal, som møder et Saudi-Arabien, og som stilt kunne få en bas eller to. Ikke? Så der er også, altså der er nogle af de spillere, man har købt til runde 1, som også er rigtig, rigtig fine køb, hold i runde 2. Hvem er nogle af de spillere, I har øje på, hvis vi skal kigge isoleret på runde 2? Lad os starte ned fra forsvaret af. Nu kan vi jo ikke åbne, hvad kan man sige, holdet og begynde at handle. Men så er det godt, at vi kan åbne Fantasy Tool, kan man sige. Vil du starte, Nikolaj? Vil du give et skud på, hvem du har kigget på nede i forsvaret, eller i de defensive pladser? Ja, altså hvis vi starter med målmanden, så holder jeg langt de fleste målmænd. Fordi jeg er meget tungt inde på Canada og Schweiz. Dem kan man ikke rigtig sælge. Hvis man skulle sælge noget, skulle det være sådan noget Østrig-agtigt eller andet. Og så ville jeg nok formentlig bare købe. Nå ja, det kunne man helt sikkert også godt. Men også, man skal lige tænke sig lidt om, nu har vi jo set meget få clean sheets, så det kan hurtigt blive en dårlig forretning at sælge alt for meget ud dernede. Jeg skal i hvert fald ikke ud og købe særlig mange målmænd. Hvis jeg skulle, så ville det være Crépeau, tror jeg. Sådan i deromkring. Crépeau eller Galindes. Jeg vil nok egentlig købe Galindes, men jeg synes, der er så mange andre ekvadorianere, jeg gerne vil have. At det kan blive lidt tricky. Og jeg går meget op i landet, når vi er dernede i den del af banen. Altså forsvarsspilleren vil jo være meget det samme. Vi havde jo vores kanadiske ven, De Fougerolles. Men jeg er lidt nervøs ved, at han står sådan semi 50% i predicted. Han står 84 expected minutes. Jeg så bare en enkelt lineup, der har gjort lidt tvivl. Det var ham her, hvad hedder han, Bombito, som har været skadet, og som måske er i spil. Den skal jeg lige holde øje med i hvert fald. Når der kommer, og jeg får lavet de endelige predicted lineups. Ellers ville han være et oplagt køb. Men så er der ham her Robinson, tror jeg han hedder, til 2,5 millioner, som nok er ham, man køber i stedet. Det hedder han ikke. Hedder han Robertson? Nej. Cornelius Cornelius. Der lige ved siden. Ja, lige præcis. Johnston. Yes. Yes. Ja. Jeg kan godt lide det billigt. Ellers så er det jo dit yndlingshold, Jeppe, Ecuador. Der kan man jo simpelthen købe hele striben. Der kan man nemlig bare købe det hele. Ja. Og det kommer også lidt an på, hvad man har af budget. Altså, vi så Curaçao. Det de var aller dårligste, det var umiddelbart at forsvare dødbolde. Hvad hedder han? Nico Slotterbeck havde simpelthen en fest, som han formentlig aldrig har prøvet før. Det var helt vildt. Så det er jo noget med at prøve at se, om man kan ramme. Jeg tænker både alle de tre, Ordonez, Pacho og Hincapi, de kunne alle sammen være interessante nok egentlig. Ja, meget enig. Simon, er du også bare på fuld Ecuador? Jeg ser i hvert fald, om jeg ikke kan gå efter at få 4 ind, så det er jeg egentlig meget enig i, og jeg vil også sige, ud fra runde 1, har jeg også, altså, jeg synes, der var mange af de her mellemhold, der egentlig skuffer, altså de klassiske hold, sådan noget Schweiz, Ecuador spiller egentlig godt, synes jeg. Skotland føler også, altså skuffer også, hvis man har McTominay, så er man nok også lidt skuffet på de vegne, men Tyrkiet, Brasilien også spillermæssigt, og så Canada, jeg synes, der var mange af de der mellemlag, som hvor man nok havde håbet på lidt mere, og det synes jeg egentlig også bakker op omkring det, Nikolaj siger med, at jeg vil også gøre mit for at kunne holde det, jeg nogle gange har. Det skal kun være hvis jeg virkelig kan komme over på noget godt, fordi de her clean sheets ikke har vist sig bare at komme, så det er en ret lav vækst, vi ser fra de defensive spillere. Fra målmandsposten har Nikolaj nævnt det, der jeg synes der er mest relevant. Jeg vil nok lige smide Marokkos keeper ind, Bono, for 3,5, fordi det er til 2 runder, det med, at de har fået en uafgjort, gør, at målscorer begynder at være vigtigt, men også, at de egentlig har noget at spille for i de to sidste kampe, så det skal være
over de 2 kampe, og så se alt efter, hvem de går videre, hvem de spiller mod, så kan man have ham stående. Jeg synes også, Marokko er et godt hold. Og forsvarsmæssigt har jeg også nævnt nogle af de samme, og deler det lidt op i de temaer. Jeg synes, et eller andet Fujerol, eller hvad vi blev enige om, han hed Nikolaj, er et af de steder, jeg kiggede, og kunne også se, at han var lidt længere nede i den forventede vækst, selvom jeg egentlig synes, at det er ham, der spiller nok den bedste kamp, at de stopper. Så vi har jo ikke lang tid til at blive kloge på, om han spiller eller ej, så jeg vil også sige, at den er noget lunken for, om jeg tør at tage satset på. Men står jo til sådan en klassisk tilbud, supermarkedspris, lige under de 2 millioner, der er inde 1,99. Men ellers synes jeg også, der er noget i Belgien, i Ngoy, som vi har snakket om. England, de 2 snakkede vi noget om, måske først vil være relevante fra runde 2 af, og så frem. Men der har jeg Ngoy sat på Michele til 2,5, og Meunier til 3,5. Og England, der har jeg Reece James også til 3,5, og Riley. Vi har så ikke set kampen af gode grunde, fordi det bliver noget senere i dag. Men det er nogle af dem, som jeg egentlig har valgt. Og så en Robinson for USA har jeg også tilføjet til de 2 millioner til egentlig at skubbe over på. Så det var nogle af mine tanker omkring det defensive, men del også, jeg ender faktisk med, at jeg gerne vil holde det, der nogle gange giver mening, med mindre, at de spiller mod nogle dårlige modstandere. Ja. Jeg synes faktisk, at Norge var en lidt sjov case, fordi at inden spillet har jeg nok sagt, at de med 100% sikkert, at jeg skulle sælges, men jeg kan også godt se mig selv beholde dem. De møder jo Senegal, som de så lidt middelmådige ud. Problemet er, at Senegal jo umiddelbart nok skal frem og score, hvilket ikke er så fedt. Så jeg kommer nok til at beholde min nordmand på et enkelt hold i hvert fald. Men hvis det var på mit bedste hold, vil jeg nok også hælde at man sælger dem, fordi der trods alt er noget, der er bedre. Og jeg har også, altså det jeg synes, der er spændende i Norge, som man også kan se, det er jo, de er gode til at lave mål, men det er den defensive, som er svagheden. Så ja, i starten var jeg helt sikker på, at jeg skulle lave den, der hed en 3 millioner strategi på målmandsposten, men er også blevet mere i tvivl omkring det, i forhold til, at vi har set så lav vækst, og nogle af de dårligste hold ikke har været måske så dårlige, som jeg forventede, at de vil være. Altså, jeg synes, der har været nogen, der har faldet igennem, Guadjao, der har faldet igennem, men Haiti ser vi jo ikke falde igennem på samme måde, og jeg synes egentlig, det var Saudi-Arabien det samme, der ligger der. Så jeg synes måske, det har skabt lidt spørgsmålstegn ved de dårligste hold, hvordan power ranking er der. Man kan virkelig sige, at vores strategi for runde 1 har jo faktisk failet ret meget. Altså både vores og jeres, som var lidt af det samme. Vi skal sætte tungt på de der mellemhold, billige spillere, og der er bare ingen af dem, der leverede. Det man så skulle have gjort, det var, at man skulle have købt 4 franskmænd og 4 argentiner, og bare rullet mod solnedgangen, og selvfølgelig 4 tyskere, ikke? Så jeg synes faktisk, jeg synes det er spændende at købe Maignan. Ja, eller svensker. Man kunne sagtens købe Maignan og Theo Hernandez og sige, ved du hvad, så står de der. De spiller begge de 2 næste kampe, og så er vi i knockout-fasen, og vi ved, at Frankrig kommer i finalen. Det er i hvert fald ikke, det er ikke helt dumt. Altså, jeg kan i hvert fald godt lave et hold. Lige nu har jeg 7 millioner tilbage i banken på mit bedste hold faktisk, fordi jeg ikke rigtig ved, hvad jeg skal bruge dem til. Så der er lidt vej at gå. Ja, og så er der jo, at Jules Koundé startede inden et af de spørgsmålstegn, som jeg i hvert fald lige kiggede efter, fordi han står til 3,6, og var sådan lidt halvt, om det var Gusto eller Koundé, der vil starte inden, var jeg sådan lidt i tvivl om, men det kunne godt ligne, at det er det klassiske, de vælger at køre på. Frankrig og altså leverer også en rigtig fin præstation mod Senegal, så der kunne der også være noget, hvis man skal ind på en lidt billigere franskmand. Men lad os sige, at lad os antage, at vi har med nogle hold at gøre, som måske har nogle forsvarsspillere fra Østrig, der ikke har en nem kamp i næste runde, eller fra det kan også være Norge, nogle af de her hold, som ikke har super oplagte gode kampe i runde 2. Hvordan vil I gribe det an? Altså vil I kigge mere på nogle af de her forsvarsspillere her, som faktisk måske er gode i runde 2 og 3, eller er der så godt et matchup i Ecuador, eller måske endda Canada, at I vil købe mere ind til
den her enkelte runde i runde 2. Har I sådan en strategi for det? Ja. Ja, jeg er sådan 60-40 til en runde. Og det er, Okay. som Simon sagde, altså Curaçao er jo lidt elefanten i rummet. Hvis de ikke havde eksisteret, så tror jeg havde haft det på en anden måde, fordi at de virker bare som et markant dårligere hold. Altså simpelthen, fordi de nærmest ikke har skulle kvalificere sig. Fordi der er 3 værter, der de er rigtig kvalificeret. Jeg synes, de så meget, meget, meget dårlige ud. Så jeg hælder stadig til, at min go-to-strategi er at få 4 ekvadorianere ind. Blandt andet i forsvaret. Men på mit næstbedste hold, der vil jeg nok måske gå en anden strategi. Altså, nu har du skærmen fremme, og altså, det er jo oplagt. Brasilien er også vanvittigt, at du kan få brasilianere mod Haiti, og så får du dem mod Skotland, der ikke imponerer mig voldsomt. Og kun det, som Simon også nævnte, og du har også Spanien, som stadig er super gode valg. England kunne man også godt gå på, og så videre. Så der er mange veje at gå. Og hvis Jamen, og præcis, og jeg vil sige... Ja, undskyld, Nikolaj, bare gør færdig. Ja, det er en god pointe, hvis man kan undgå 500.000 i transfergebyr hver runde, så det er jo heller ikke dumt. Man skal bare lige have tænkt sig om. Ja, og jeg vil også sige, altså Brasilien er også blevet mere interessant, fordi de netop har Panama og så Skotland, som altså de bliver matchet med Haiti på XG i den kamp, hvor de jo skulle have været kæmpe favoritter. Og det synes jeg også siger lidt om de problemer, der kunne være i Skotland, og så kan du få noget. Jeg er lidt spændt på ham, Danilo fra Brasilien, fordi det er jo en af dem, som jeg har nævnt, der står, hvis du ruller lidt ned, Jeppe derinde, står jo til 2,5, men XP på 156. Altså om han, altså hans minutter, om de rækker til 2 kampe derinde. Altså jeg synes, der er lidt spørgsmålstegn med de backs der, men ellers synes jeg jo, det ligner et rigtig, rigtig godt bud. Ja, ekstremt faktisk. Altså, jeg har også læst nogle tweets om, at han skulle virkelig have, og jeg har ingen idé om, altså jeg har 0 kildekritik herinde i det, jeg siger nu, men læst nogle tweets om, at han virkelig skulle have rystet posen til nogle træninger og stillet op i nogle formationer, hvor der virkelig er blevet, og det kan man jo, altså det kan man godt lidt spå om, ikke? Altså fordi man spiller 1-1 i første kamp, Brasilien. Og spiller elendigt. Ja, og spiller forfærdeligt, og skaber 1,4 xg, 1,5 xg eller sådan noget. Altså, hvem er det, der... Altså, han kommer ikke til at stille med de samme 11. Det tør jeg godt garantere, tror jeg. Og spørgsmålet er, om det er sådan noget, at Thiago går ud, og Cunha kommer ind, om det er bare der, vi bliver, eller er det Baksen, der bliver skiftet? Kan han finde på at bænke Rafinha? Altså, hvad er det, der kommer til at ske der? Så der vil jeg i hvert fald, Simon, som du også siger, der skal man lige være lidt ops på, hvad der kommer ud af nyheder, især med de brasilianske drenge, fordi det er med på papiret 2 gode kampe, men jeg er bare heller ikke overbevist om det der brasilianske hold, som jeg ikke har været de sidste 12 år, tror jeg. Altså, så der er i hvert fald lige noget, man skal... Jamen, det er jo bare sindssygt. Altså, hvis man synes, man har en uheldig runde, så er det jo bare endnu mere ærgerligt, hvis man har en, der starter ude. Altså, Portugal, der spiller uden Ruben Dias og Inacio her i dag, altså, er jo også spændende at se, altså, hvem er det, der skal den stopperpar for Portugal fremadrettet. Og det er jo lidt det samme med Brasilien, når de har to så gode kampe, så vil man også gerne have nogen, der spiller. Og er man måske mere sikker ved at gå 1 million op, jamen, så vil det være noget, jeg i hvert fald klart vil overveje. Ja, jeg synes også, Brasilien er sådan et hold, jeg har sygt svært ved at komme ind på, fordi at vi kan godt blive enige om, at det er nok det bedste hold. De står også med klart flest XG over de næste 2 runder. Jeg synes bare sådan manager-wise, er de noget af en hovedpine. Nu nævnte Simon, hvad hedder han, Danilo, som nok også er, han er nok det bedste bud, men vi har jo 4 backs, som på den ene af de lineups, jeg bruger, der har de bare givet alle 4 backs 50% på at starte. Så har man i hvert fald ikke sagt hverken for meget eller for lidt. Men Danilo er nok den, han er nok ikke 100%, men ja, det er noget, jeg kommer til at holde vanvittigt meget øje med, fordi hvis jeg kan rykke ham op på 100%, så er han et af de bedste forsvarskøb. Og så er det jo bare, ja, når vi kommer lidt længere frem af banen, kan vi tage det, men der bliver det heller ikke meget nemmere at komme ind på Brasilien, synes jeg.
Jamen, jeg skal Jeg gerne har lige hurtigt noteret, som, Ja, ja, jeg skulle til at sige, at jeg har noteret Vuskovic. Det må vi lige yes, se lige i aften præcis. på Kroatien, men står til 2 millioner, når de har fået overstået deres England-kamp. Så er det også 2 overkommelige modstandere, de har i de sidste 2, øh, hvor de højst sandsynligt også har noget at spille for i alle kampene. Ja, Ja, er det også sygt, at han jeg, koster 2? det er også helt vildt. Jeg har virkelig også kigget meget på ham, og jeg regner med, at han starter i dag. Nu kommer line-up ud her snart. Men han er et kæmpe scoop. Altså, han er også absurd målfarlig. Især til 2 millioner. Altså, det kunne godt være... han kunne godt være på ret mange af mine hold i hvert fald, så jeg er helt enig, Simon. Det er også en, jeg har øje på. Hvad er jeres, lige et spørgsmål her, hvad er jeres holdning til Mexico? Fordi det er jo et af de hold, som mange har været inde på, som ender med at holde clean sheet. Men jeg synes den er lidt svær med Mexico, specielt fordi det røde kort, føler jeg, ødelægger ret meget kampbilledet. Jeg synes ikke, de spiller en god kamp, men de vinder jo komfortabelt, og på papiret er også favoritter i puljen. Men jeg er sådan lidt lunken omkring den. Det er sådan en rigtig svær en, hvor når runden er spillet, så er det helt åbenlyst. Deres største problem er jo, at Sydkorea så virkelig gode ud. Altså, Mexico leverede vel nogenlunde det, vi forventer. Og så har jeg lidt en idé om, at Sydafrika bare er the shit på den dårlige måde. Ja. de var simpelthen ringe. Ja, det er helt vildt. De er også bare nemme at skifte. Du kan jo skifte din Mexico-drenge lige over med Ecuador, du kan skifte lige over med Danilo, hvis han starter, eller Ngoy, og der er så mange muligheder. Så jeg kommer helt sikkert til at sælge ham her, Brian Gutierrez, og han står pt. Til at starte ude. Så han er i hvert fald rimelig easy sell. Alvarado er også en, jeg ret stor sikkerhed kommer til at sælge for en eller anden Ecuador midtbane, eller en Egypten midtbane, eller noget Marokko, som vi kommer til senere. Og så på mål og i forsvaret, jeg vil stadig hælde til at lave salget, men det er mere tæt. Ja. Men jeg synes egentlig, det er et spændende spørgsmål, Simon, fordi der er virkelig mange i toppen især, der sidder med 3 eller 4 mexikanere. Der er... Ja, det er det nok. Personligt tror jeg også, jeg er meget ligesom Nikolaj. Altså, der er nogen, der er et keep, synes jeg. Jeg synes, Alvarado kunne godt være et keep der til 2,5 eller 2,6, eller hvad han koster. Og så tror jeg også, jeg vil hælde mere til noget salg, når vi er nede i det defensive drenge der. Simpelthen fordi jeg synes, der er nogle bedre køb, også over 2 runder. Ja. Det er jeg enig i. Men skal vi lige berøre Tyskland også? Altså, fordi der er også mange, der har 4 tyskere, og er det, især Havertz, Wirtz, Musiala, Brown, er nok de 4 mest populære, uden lige at have tjekket. Hvad tænker I om det? Altså, vi har vel, lad os bare lave en glidende overgang til midtbanen. Der er jo virkelig mange, der har Wirtz og Musiala. Er de bare et stensikkert keep, eller hvor er I der? Ja, det er et godt spørgsmål. Ja, den er svær. Jeg synes, de er... det kommer ikke an på, hvor jeg ligger hen med mit hold, og hvad man ligesom... hvad man går efter. Hvis jeg kigger på den forventede vækst, og hvad man kan skifte over til, altså så vil jeg jo alle dage skifte virtud med for eksempel Saibali, der står der til 3,7 millioner. Hvis vi siger, at det var den mulighed, man stod med. Saibali, han har en mellemrunde nu mod Skotland, og så har han, hvad hedder det sidste hold? Haiti i den sidste runde. Så ham skal du have ind om en runde alligevel. Og så er der er andre midtbanespillere, jeg også vil skifte Wirtz ud for. Jeg tror umiddelbart, at Wirtz er nok den første, jeg vil skifte ud af mine tyskere. Og Musiala er nok nummer 2. Og så er jeg lidt mere i tvivl om, hvad man gør med Brown og Mecha, og egentlig også Havertz, som jo er forkert prissat et eller andet sted. Ja. Så det var semi-svar på dit spørgsmål, Jeppe. Ja, jeg vil sige, jeg havde nok også
planlagt, at der var ret mange af mine tyskere, der skulle ud, men jeg synes, og det er jo også svært at vurdere ud fra en Gurschau-kamp, men jeg synes, Tyskland er det bedste hold, der egentlig har altså sådan spillemæssigt, altså Wirtz og Musiala spiller jo rigtig godt, men jeg synes også, at den er svær ved, at Leroy Sané spiller så dårligt, og Undav kommer ind og gør det godt i forhold til Musiala, altså fordi jeg kunne godt frygte, at han kom ud på en kant, og der ser jeg ham ikke være lige så farlig, og så er 6,7 millioner godt nok mange penge at have stående derude, og Florian Wirtz synes jeg ser farlig ud, men jeg har ham også lidt som den der tredje sidste fod, når han laver noget, men det er også vurderet ud fra en dårlig modstander, så jeg vil sige, på midtbanen, der kommer jeg nok til at skifte, men jeg er godt nok i tvivl med Havertz også, når nu var det sat fast med 7-tommersøm, at han er på straffesparket, hvilket jo giver en rigtig god værdi til ham op foran. Brown føler jeg sådan, det med at han spillede en så god kamp, gør også bare, at den er svær, hvad der skal ske der. Fordi jeg har stadig en eller anden lille frygt for, at han godt kunne finde på at spille Raum. Hvis ikke nu, så måske til runde 3. Jeg så, der var nogen, der var ude og snakke lidt langt om, at Raum spiller over for Diomande, som er Elfenbenskystens nok bedste spiller. De kender hinanden måske fra træning. Måske kunne der være noget med at sætte ham ind, selvom at Brown har virkelig spillet en god kamp. Men det, nu når vi er startet på spekulationerne, så er det også fuldstændig uden filter her. Men den er svær i Tyskland. Ja, den er svær. Ja. Ja, jeg må sgu simpelthen bare være ærlig her og sige, at jeg har virkelig ikke besluttet mig. Jeg synes også, der kunne være nogle... jeg synes heller ikke, det er fordi, der er fuldstændig strålende valg. Altså lidt mere langsigtet, hvis man kigger 2 runder frem. Jeg synes, der er nogle interessante nogle, hvis man kigger 1 runde frem og begynder at fylde op med nogle Ecuador-spillere. Og så kan man sige, så vil man også have lidt i banken, og så vil man ligesom på en eller anden måde kunne udligne sine gebyr, så det er jo også en strategi at tage, og det er også noget af det, jeg kigger på. Hvem kigger I på af midtbanespillere? Nu vil vi jo se her på botten, at en spiller, som jeg ikke kendte før slutrunden her, Plata, er rated højst, og det er vel nok, fordi han også han spiller også på toppen, så vidt jeg lige kunne se, ved siden af Ener Valencia, og spillede også 90 minutter, og står som midtbane ind på holdet. Så er det en, I har på de fleste af jeres runde 2 udkast, som vi selvfølgelig har lavet op i hovedet? Jeg har noteret ham, men jeg vil sige, jeg har Yeboah over ham, hvis jeg skulle vælge. Mellem det Yeboah, som står til 3 millioner. Og man kan jo se, hvis man har været inde og tjekke XG, så er det dem, der står som midtbanespiller på hold.dk, der præsterede mest mod Elfenbenskysten. Men jeg vil sige, jeg har Yeboah over, og så har jeg så vil jeg gemme en plads til angrebet, når vi kommer derop til Ecuador. Så lige nu er jeg lidt i tvivl, om jeg skal køre 2 på midten. Jeg tror, jeg lige pt. hælder det nok til, at det bliver Yeboah, altså 2 forsvarsspillere. Okay. Spændende. Bare lige sådan for god ordens skyld, hvem er der en specifik forspiller, du synes, der er lidt mere sexet end de andre? Jamen, der vil jeg nok bare sige, det er nok Hincapie lige pt, fordi vi kender ham i forvejen, og så må jeg finde ud af, hvem sidste bliver. Jeg havde faktisk sat Pacho ind, men kan se, at jeg måske lige skal være lidt opmærksom på ham, om han er skadet, om der er et eller andet der, fordi det var de 2, jeg egentlig havde sat flueben ved til at starte med, og så hvis det ikke bliver ham, så bliver det Odonis. Ja, klar. Nikolaj, hvad brygger du på midtbanen, hvor du snakker om, du måske vil sælge nogle af de tyske drenge, og der er også rigtig mange, inklusive mig selv, der har Sabitzer, også nogle, som selvfølgelig skal ud, og der er også nogle, der har Scott McTominay, som sikkert allerede er træt af ham, og mange af de her medium price nogen. Så
Hvad fylder du det op med, Nikolaj, lige pt? Har vi tabt Nikolaj, eller hvad? Er der noget lydsforbindelse? Det kan Jeg ved være ikke. det kunne være et godt spørgsmål, men jeg kan da brygge lidt videre i mellemtiden så. Fordi en af dem, som jeg har sat højt, det er jo det er Kevin De Bruyne, god gamle Kevin. Han, hvis man så Sådan. Belgien, ligger han også langt foran, og har fået et noget pænere garn, end han havde dengang han spillede i City. Men ham har jeg ret højt på min liste, og han er jo en af de dyre drenge, så det vil nok være en Florian Wirtz, der skal byttes over med ham. Ellers så har jeg noteret mig lidt Spanien, men en hollænder, en Sommerved til 3,1, som vi kender fra Premier League. Har haft en god sæson i West Ham, scorer også her til 3,1, som jeg synes, der kunne være interessant. Okay, spændende. Så Det kan det være, at vi er... har Nikolaj med. Men Sommerved har jeg noteret mig. Og det var nok en af dem, som jeg ikke lige tænkte var mit første prioritet ved Holland, men jeg synes, det er ham, der ser mest spændende ud. Og de har jo Sverige og Tunesien her i de sidste 2 kampe, og får en uafgjort i den første, hvilket også betyder, at målscoren er ret vigtig. Så Tunesien, som virkelig har set dårligt ud, og fyrede deres træner simpelthen på grund af en slutrunde midt inden efter kampen mod Sverige, kunne godt se ud som om, at der kunne komme nogle mål i den kamp. Så og der er det en af de der sådan rigtige midtbanespillere, der kan give noget output. Spændende. Det er virkelig en spiller, jeg slet ikke har haft eller i tankerne overhovedet. Men det skal der helt sikkert lige kigge ind i. Altså man må bare sige, at han sluttede fremragende af i Premier League i hvert fald. Der var han helt vild de sidste 10 kampe. Nikolaj er kommet tilbage igen, tror jeg. Kan du høre os, Nikolaj? Ja, kan man høre mig? Ja. Det kan man godt. Ja. Er der... Okay, genialt. Der er lidt delay på, Skal jeg nævne nogle men- midtbanespillere? Kør afsted med nogle midtbanespillere, så kan du tage det Yes. Ja. Jeg så bare lige, at Plata, han står faktisk som angriber i det internationale FIFA-spil, og står som midtbane her på holdet. Og sådan positionsmæssigt spiller Plata vel noget, der minder om højre angriber, og Jeboa spiller en eller anden højre kant midtbane. De har jo sådan lidt en 3-4-3, men sådan en skæv en, hvor venstrebakken er mere defensiv. Så Jeboa har, som Simon også sagde, de bedste stats, men Plata spiller måske den federe plads. Så jeg tror, min holdning vil være, at man kører begge to. Jeg synes, Ja, fedt. altså til den kamp, der synes jeg bare, at de begge to er gode. Det kommer også an på, hvad man har plads til. På min eget hold står jeg skal ud med Sabitzer, jeg skal ud med McTominay, jeg skal ud med Wirtz, helst Musiala vil jeg også gerne ud med, så der er mange pladser. Så det er de 2, jeg kigger på først. Men altså, jeg synes, der er ret mange ret spændende X-Factor-valg. Buchanan, som også står relativt højt til den her ene runde, til 3,5. Også bare en fed spiller. Han har lavet hat-trick, jeg husker, tidligere i sæsonen på Villarreal. Og så ham her Saibari fra Marokko til 3,5, som jeg nok skal blive rimelig populær. Scoret i runde 1. Ja. Ja, jeg er jo Newcastle-fan, så jeg skal nævne Bruno Guimaraes, og synes jo, han er en enorm undervurderet spiller, også manager-wise. Han plejer bare at have en pris, der gør, at han er lidt uinteressant, fordi man skal lægge ret mange penge efter ham. Men jeg tror på, at der kan komme noget fra ham. Han kommer ret meget med i boksen alligevel, og jeg vil i hvert fald anbefale ham til 4,6 millioner. Han vækstede lige en lille smule her til de 2 sidste kampe i gruppen som minimum. Og han er vel også en af dem, som er ret nailed, når det kommer til den brasilianske startelver, også i runde 2. Der er det nok ikke ham, der rører på porten først. Nej, det skulle det ikke i hvert fald. Altså, jeg synes jo bare generelt, det er sgu lidt uinteressant på midtbanen, det må sgu være ærligt at sige.
Jeg synes ikke, så jeg kommer nok til at købe ret meget ind til en runde, og så gå efter en lidt mere Hail Mary i den. Jeg synes ikke, der er... Ja, det bliver sgu bare sådan lidt... Jeg synes, alle valgene virker sådan lidt fæsende, hvis jeg skal være helt ærlig. Og der er ikke nogen, jeg sådan er helt hyped over. Ja, så jeg tror sgu, Nej, at jeg personligt... Ikke engang Ecuador. Ja. Den, Jo, ja, den sidste, jeg skulle lige til at sige. Ja. ja, jeg har lige hurtigt en. Nakamura fra Japan. Altså Japan spiller en rigtig god kamp. Altså det kunne måske godt være et af de hold, der kunne overraske en smule. Men Nakamura til 3,2 har 3 skud i kampen, laver den første mod Holland. Altså netop når vi ser en midtbane, så kunne det godt være et bud på en forholdsvis billig spiller, men som kan have noget x-faktor. Vi har Tunesien i den næste kamp, hvor vi netop var enige om, at målscoren kunne have en afgørende betydning i den sidste kamp. Så hvis man skulle krydre det med noget der, så kunne det være en anbefaling fra Japan, og måske også en mulighed for at gå et sted hen, som der er ikke så mange, der har øjne på. Ja, og jeg tror sgu Jeg lidt... havde- Det, ja. Bare kom, Nikolaj. Undskyld, du må gerne køre. Okay. Jeg havde bare en enkelt pointe, som jeg tror, jeg nåede halvvejs igennem, inden det gik op for min mikrofon var gået i smadret. Det var omkring Tyskland. Jeg tror, man skal huske lidt på, at den her runde 3, den kan godt blive lidt grim for nogle af holdene i forhold til mulig rotation. Hvis Tyskland for eksempel slår Elfenbenskysten her i runde 2, så vil de stå i en situation, hvor de har 6 point, og de formentlig skal tabe. De skal undgå at tabe med mere end 5 til Ecuador i den sidste, for at blive etter i puljen. Og i det scenarie ville det overraske mig meget, hvis ikke sådan en som Under for eksempel startede inden. Og så er det spørgsmålet, er det så på bekostning af Kai Havertz, er det på bekostning af Musiala? Også sådan en, som Simon nævnte, David Raum. Det vil også være oplagt, at han fik den tredje kamp der. Jeg siger ikke, de skifter 11 mand. Jeg siger bare, at de kunne meget vel komme til at skifte en 3-4 mand måske. Og så er det lidt dumt at have holdt den til en kamp mod Elfenbenskysten, for så måtte skifte dem igen. Vi så det også ved sidste slutrunde, at der bliver sparet en del spillere i den her runde 3, hvis der rent faktisk er noget grund til det. Jeg kan sige, at det hold, der sådan på The Fantasy Show står til mest sandsynligt at spare spillere i runde 3, det er Argentina. Efter de kampe, der var i gruppen i går, så kan Argentina meget vel være en situation, hvor hvis de slår Østrig med et vilkårligt antal mål, så skal de undgå at tabe til Jordan med mere end 4-5 stykker eller sådan noget, for at blive etter i gruppen. Og så sparer de i min verden også en 3-4-5 spillere. Det var bare lige en pointe, jeg synes, at man går med. Så kan du gerne tage over, Jeppe. Nej, men jeg synes, det er en super god pointe, altså at man skal være lidt ops på, og hvor meget mening giver det så, man kan sige. Altså, jeg synes, det er endnu et argument op i mit hoved for at sælge nogen som Wirtz og Musiala, og så gå lidt all in på de her enkelte runder måske, og det kunne da godt være en som Nakamura eller 2 for Ecuador. Det synes jeg bare virker lidt mere sexet, hvis de måske allerede skal ud igen i runde 3. Og så vil jeg hellere gå lidt den vej, fordi jeg synes ikke, der er så mange langsigtede gode valg på midtbanen. Jeg synes ikke, der er særlig mange. Nu er det jo ikke fordi, at Lamine Yamal, han står som midtbane inde på holdet jo, så jeg synes bare, det er lidt tyndt af sådan de der super gode, obvious valg, som bare kan stå i flere runder, eller som man vil kunne købe ind nu, og så bare lade stå. Der synes jeg mere, der er nogen i forsvaret, og så synes jeg, der er nogen i angrebet. Og nu nævnte du jo helt i starten, Nikolaj, at der var nogle dyre drenge, som har lavet en masse point. Ja. Så når vi kommer til angrebet, der er jo... og det må man bare sige. Altså, jeg synes lidt, det virker som om, at der er... Nu har Ronaldo så ikke scoret. Men man kan sige, hvis Kane også scorer, så virker det bare som om, at de helt store drenge, de der big game players, Messi, Haaland, altså der er simpelthen et eller andet over, at de allerbedste, når de kommer på den største scene, i de største kampe, så er det der bare. Og der kan det være, at når man er blevet 41 år, at der på en eller anden måde,
jamen så går grænsen der, Ronaldo. Fordi i talende stund, så står det stadig 1-1 mod Congo. Der spillede 75 minutter, og Congo, de slår lige nu Portugal på XG. Så der er måske den hypotese, eller den teori holder vist ikke helt, men det er det dyre, drenge. Og hvem har I særligt kigget på her, som I ikke måske har haft fra runde 1, eller som I tror, folk ikke har haft fra runde 1 af? Skal vi starte med dig, Simon? Hvem er nogle dyre drenge, kigger du på, hvis vi skal starte med det dyre? Jeg ved godt, der er noget fra Ecuador, det kan vi jo lige vende til sidst. Jamen fra starten af, det som vi så på vores fælleshold, det var egentlig, at vi vil have Haaland ind med et anførbind, vi vil have Florian Wirtz ind på midten, og så vil vi til runde 2, der vil vi meget gerne opgradere den til en Mbappé. Og Mbappé er, apropos de dyre drenge, som leverer, det må man sige, at han også gjorde i runde 1, og jeg ser klart ham, altså som det oplagte valg derinde, også fordi du vil virkelig gerne have topscoren derinde på expected points som et rigtig godt anførvalg. Og så den der, du nævner med Ronaldo, altså hvis du spurgte mig for under en time siden, jamen så skulle han 100% også stå der til Uzbekistan, fordi det kan godt være, at han er blevet 41, men specielt mod de her dårlige hold, der må han lave noget. Og Oyarzabal skulle i hvert fald også stå de 2 næste kampe, men det er jo så lidt mere der, hvor man kan sige, tør man allerede nu at gå væk fra den strategi, man satte fra start af, eller skal man holde fast? Men Mbappé eller Valencia er de 2 sådan klare spillere, som jeg har noteret mig til runde 2. Ja. Nikolaj, hvad med dig? Ja. Det er præcis det samme. Er det ikke kedeligt? Nej, jo, det der må det, simpelthen... det er det rigtige at gøre. Ja. Jeg skulle have ventet med at sige Valencia, så du kunne få lov til at få ham, men det er min yndlingsspiller. Ja. Okay, hvis jeg skal sige noget, er en lille smule ikke uenig, men jeg forstår godt bekymringen med Ronaldo og Oyarzabal. Jeg synes ikke, der er nogen grund til at være bekymret for Oyarzabal, hvis jeg kigger på ham, fordi at han er stadig nailed. De der 2 kanter, Ferran Torres og hvem var der spillede Gavi, de rører ud med badevandet. Men Oyarzabal er rimelig vigtig for Spaniens spil, så hans minutter er jeg ikke nervøs for. Jeg håber, han ikke har glemt fuldstændig at spille fodbold. Så bør der simpelthen komme lidt mere fra ham. Jeg tror, han har godt af, at Jamal kommer ind og hjælper. Ronaldo er jo bare... Ja, Simon har sagt det. Jeg synes, der er ikke så meget positivt at sige om ham som fodboldspiller, men mod Uzbekistan, altså man skal godt nok være sikker i sin sag for at sælge ham til Uzbekistan. Jeg tror hellere, jeg vil fokusere på de hold, hvor jeg ikke har ham, og så sige, jamen fedt, så har jeg ham trods alt ikke der. Men det var sådan bare lidt i forhold til at beholde. Hvis man skulle komme med nogle andre, man kunne købe, eller lade være med at købe. Jeg synes ikke, man skal købe Messi. Altså, det er jo super ærgerligt. Men Argentina, jeg vil blive meget overrasket, hvis ikke, at Messi han bliver sparet i kamp 3, eller skiftet i pausen som minimum. Han er bare en anden type spiller. Han går ikke så meget op i rekorder, som vi andre gør. Så jeg tror, man med den optag, han har haft, så tænker jeg, at det vil være meget fint at give ham et hvil. Jeg er heller ikke helt så hooked på Harry Kane, fordi han kan lide lidt sammenskæbne. De vil godt vinde 1-0 over Kroatien, og så vinder de 1-0 over Ghana. Og så har de en kamp mod Panama til sidst, hvor de ikke har noget at spille for. Og så skal Watkins også lige have nogle minutter. Så den synes jeg også er farlig. Så hvis jeg skal komme med et andet navn, så bliver det Vinicius. Han er nok, efter Mbappé og Valencia, så er Vinicius nok den, der kigger efter. Fordi du har de her 2 gode kampe. Og de spreder målene lidt meget ud på Brasilien, men Vinicius er trods alt ham, der står med de fleste nøgler til butikken. Ja. Det var da super stenert for mig, fordi du har lige kørt alle sammen igennem. Så jeg vil... men jeg er meget enig. Så. Nej, men jeg synes ikke... jeg synes, det er blevet kørt meget, meget fint igennem. Man kan sige, der er bare også... der er et absurd... eller der er flere gode valg, synes jeg, til runde 2 her, men jeg synes også, Mbappé, han virker til at overstråle dem alle sammen, og bliver også kaptajn på
på mange af mine hold. Og så er der jo den helt store, kan blive en helt stor lykkeridder i Enner Valencia. Det bliver spændende. Jeg er virkelig spændt på at se, hvor populære de her Ecuador-spillere bliver. Man må antage, at de trender ekstremt højt. Ja. Skal vi bare lige tage som Haaland? Er Haaland altså, hvad vil I gøre? Jeg ved, at I har Haaland på en del hold begge to. Simon, hvad tænker du med Haaland? Er han, altså, kan man holde ham til Senegal, eller er der simpelthen... lad os antage, at i et eller andet scenarie, hvor man både har Mbappé og har Haaland, hvad gør man så med Haaland? Altså, holder man ham, sælger man ham for... Ja. Jeg vil sælge ham på alle de hold, hvor jeg faktisk har ham. Altså Senegal ser jeg heller ikke som et så dårligt hold, og specielt den bagkæde. Nu kunne vi også se det lidt i går. Altså, der er nogle stykker, hvor franskmændene faktisk bliver matchet ret godt på hurtigheden, også fysikken fra de store Koulibaly, der ligger inde i midten, som vi kender, men også bliver støttet godt. Og så synes jeg bare, at der er så mange bedre valg, når han koster. Altså, nu laver han jo en del, så han koster jo næsten 9 millioner, Erling Haaland. Så jeg vil sælge ham, fordi den Frankrig-kamp heller ikke, altså det synes jeg heller ikke lyder godt. Så jeg vil sælge ham, selvom jeg ved, hvis der bliver lavet noget for Norge, jamen, så skal han nok være involveret. Jeg havde lige et par sidste sådan lange skud i den, og Oyarzabal kunne jeg faktisk se havde slået rekord, fordi han havde ikke rørt bolden. Jeg tror, det var 30 minutter, hvor han ikke rørte bolden. Så apropos det, Nikolaj siger med, at vi må håbe, han ikke har glemt, hvordan en fodbold føles oven på sådan en omgang. Men jeg så jo Belgien-kampen, og der skete noget, da Lukaku kom ind. Og jeg er lidt spændt på, om han er sådan en. Altså, han er jo talisman for Belgien, og er den klassiske boksspiller, er bare derinde, hvor det sker. Han koster 4,5. Om han er sådan en, de vil have spillet i gang til en slutrunde, fordi han ikke har spillet så meget her i Napoli til sidst og fået ødelagt en del af sæsonen på grund af skade. Om det var det her sådan indspark, der lige skulle være, og så kommer han til at spille fremadrettet for Belgien. Det vil jeg i hvert fald holde øje med, fordi jeg synes, han er meget spændende. Og det samme med, jeg ved ikke, om der kom startopstilling endnu, men Nikolaj, den må du også byde ind på. Budimir fra Kroatien. Ja. Jeg kunne forestille mig, at du godt kunne lide ham. Ja. Men står op foran til 3,5 millioner, synes jeg også kunne være spændende. Og så har jeg faktisk holdt lidt øje med Egypten, fordi jeg synes, de har en god kamp, og de er ret billige. Der er det nok Salah og Marmoush, der står til 5 millioner. Jeg synes stadig måske, det lige er lidt for meget, men jeg synes, der er måske noget, der er lidt spændende i de der i Egypten. Det kan jeg ikke helt blive enig med mig selv om, men det var bare lige for at få... Jeg kan lige sige, at det er Musa. Det er Musa, der starter inde på toppen for Kroatien. Jeg tør ikke lige sige lige nu, om det har noget med, at de møder England, eller hvad fanden. Men jeg er helt enig, hvis han starter inde i runde 2 mod Panama, så er han en vanvittig fed differential. Han kan ikke spille fodbold, men er jo galt, han kan lave mål. Ja, og det med, at han ikke starter inde, det hiver ret meget af min anbefaling ned. Så jeg vil holde den der, men jeg ved ikke, hvad jeres syn er på Rafinha i forhold til Brasilien, hvor dårligt de spillede. Fordi det med, at han sparker straffe, er jo bare super interessant, og specielt mod Haiti. Men jeg har også stadigvæk Vinicius som et bedre valg, men kan ikke rigtig finde ud af, hvor jeg lige vil rangere Rafinha henad. Fordi Brasilien har jo den oplagte kamp til runde 2. Ja. Jeg synes, jeg har bare læst lidt rygter om, at enten var han lidt småskadet, eller der var et eller andet med Rafinha, som jeg lige skal have læst lidt op på. Hvis vi leger, han står som predicted helt sikker, og det bare var noget røg, så er jeg helt enig. Så er han også en af de første angriber, jeg køber. Jeg køber måske Vinicius lidt før, men det er også fordi, jeg egentlig ikke synes, man mangler penge. Og ja. Men et super, super godt valg. Og jeg tør ikke rømme det sådan. Hvis nogen tør lægge hånd på kogepladen, på hvem der starter på 9'eren, så køber ham. Men det bliver ikke mig, der tør gætte på den.
Jeg har faktisk en mere, kan jeg se i mine noter, som jeg ikke har nævnt. Men vi har en spiller, som fik gang i turen til sidst for Roma, altså Marlen, som starter som 9 og spiller en rigtig god, i hvert fald første halvleg, så går han lidt i stå. Man koster 4,5 og spiller altså på toppen for Holland, og de har jo Sverige og Tunesien igen og spiller uafgjort i den første. Jeg synes, det der med at spille uafgjort i den første kamp, gør, at de netop er interessante nu, fordi du kan købe dem til 2 runder, fordi de har noget at spille for. Og hvis Holland skal gøre det godt, så er det også sådan en som Marlen, der skal åbne op for det. Jeg tror, at Depay's tid, den er over, men Marlen, der har tur i den, synes jeg kunne være en fin spiller, bare lige at få nævnt her, så man har lidt forskellige veje lige at kunne holde øje med og kunne gå, fordi ja, så er der lidt mere i puljen. Spændende. Jeg tror, vi har berørt nærmest alle angriber. Ja, Jeg synes, vi er kommet godt omkring. Og det bliver uden tvivl en sindssygt spændende runde 2. Der skal i hvert fald ud og laves en del transfers, og så skal anførbindet sættes på Mbappé på samtlige hold. Nej, det skal det ikke, men det bliver nok sat på rigtig mange hold. Og så må vi forhåbentlig få en lidt bedre managerrunde. Vil være dejligt. Altså, hvor ens spiller faktisk scorer nogle point. Det kunne være rigtig skønt. Men tak fordi I joinede. Og jeg kan også se, at Nikolaj er begyndt at gabe lidt, så det er et perfekt tidspunkt. Og, jeg har små børn. Ja, undskyld. Det er der. Jamen, tak for i aften. Det var en fornøjelse. I lige måde. Tak fordi I ville være med, og held og lykke i runde 2.